20.000 kroner. Mindst. Jeg får faktisk smadret løg. Bare gør så meget, vi denter godt for os. Man skal også tage det tilløb. Ja, ja, ja. Derovre, Claus. Claus. Der var jo en af dem, han ikke havde. Ja. Køber den så. Bare læn dig godt forover. Kom så. Bare godt frem. Smut. Så tager du julen i tænderne. Ja, det er faktisk, hvad der kan ske, ikke? Ja, ja. Ja, ja. Det er noget, vi rigtig skal arbejde. Men det kan være, den er træt. Nej, det kan jeg sgu.